Odense Universitetshospital, eller OUH, er et af de tre store universitetshospitaler i Danmark. Hospitalet er placeret i midten af Odense, hvor det er ligget i over 100 år. Siden 1912, hvor Odense Amts og By Sygehus blev indviet, er det løbende blevet tilpasset tidens krav. Hospitalet består derfor i dag af adskillige knopskydninger, men nu er tiden løbet fra det gamle. Derfor har Region Syddanmark besluttet at bygge et nyt moderne hospital godt 4 km syd for det nuværende. Det nye hospital ligger tæt på motorvejen og bliver derfor let at komme til for patienter fra hele landsdelen. Ambulancerne kan også nemt komme frem, ligesom der bliver etableret en helikopterlandingsplads tæt på akutmodtagelsen. En letbane vil transportere patienter og personale fra Odense Midtby ud til hospitalet. Og som noget helt enestående, det nye universitetshospital bliver bygget sammen med Syddansk Universitet og det nye sundhedsvidenskabelige fakultet. Ambitionen er at bringe forskning og behandling tæt på hinanden til gavn for patienterne. En model, man kun ser få andre steder i verden. Arbejdstitlen på det nye universitetshospital er Nyt OUH, og bag det korte navn gemmer sig et gigantisk projekt. Det bliver Danmarks største nybygget sygehus. Byggegrunden er på enorme 780.000 kvadratmeter. Hospitalets størrelse kan være svær at fatte. En gåtur fra hovedindgangen syd til koblingen med universitetet i nord er på cirka en halv kilometer. Fortsætter man gennem universitetet, kan man i alt gå 1,3 km under tag. Det svarer til længden af strøget i København. For at give et indtryk af, hvor stort sygehuset bliver, placerer vi det et øjeblik i Odense centrum. Her vil det fylde det meste af midtbyen. Fra TV2 i vest til Thomas B. Triesgade i øst og ned mod Munkemose i syd. Det er med andre ord en helt ny bydel, vi er i gang med at bygge. Videnssaksen, som den hedder, er Nyt OUH's største og mest markante bygning. Her er hospitalets hovedindgang placeret, og går man ind her, kommer man ind i det centrale strøg, hvor reception, blodprøvetagning, kiosk, kantine og apotek blandt andet er placeret. I den nordlige del er de funktioner placeret, som både hospital og universitet trækker på. Det er f.eks. laboratorier og undervisningslokaler. Afdelingerne er samlet i såkaldte klynger. Det er kliniske fællesskaber, der arbejder side om side, så patienten oplever sammenhæng i behandlingen. Et godt eksempel er ortopædkirurgi og ældre sygdomme, som er placeret i samme klynge. For når ældre falder, skal de ofte behandles af ortopædkirurger. Faldet er ofte et symptom på en aldersrelateret lidelse, som geriaterne kan diagnostisere og behandle. På Nyt OUH skal indsatsen mod såvel almene som psykiatriske lidelser også tænkes sammen. Derfor er børneafdelingen samlet i en klynge med børne- og ungdomspsykiatrien. På samme måde bliver voksenpsykiatrien også bygget sammen med Nyt OUH. Den bliver placeret her, længst mod øst. Sengeafdelingerne er placeret på 2., 3. og 4. etage. Og der bliver i alt 837 senge til såvel somatiske som psykiatriske patienter. Der er udelukkende tale om enestuer, så alle patienter får hver deres private rum. Alle med udsigt og naturligt dagslys. Sygehusets operationsstuer bliver fleksible. Det betyder, at det kan benyttes af flere afdelinger og derfor udnyttes bedre end i dag. Det gigantiske byggeri kommer til at koste over 7 milliarder kroner og skal stå færdigt i 2022. Men kravene ændrer sig hele tiden til et sygehus. Derfor arbejdes der i Nyt OUH ud fra en central præmis om, at sygehuset til hver en tid kan laves om, så det passer til fremtidens krav.